Poulsen, det bliver til pointdeling her i Esbjerg i dag. Hvem kan være bedst tilfreds med det? Jamen, det synes jeg egentlig, de kan. Hvis man kigger på chancer, så tror jeg, at vi havde de fleste af de store chancer. Så der synes jeg, de kan være bedst tilfreds, men alt i alt var det vel et meget færre resultat. Hvis du så zoomer lidt ind på jeres egen præstation, hvordan er du tilfreds med det? Nej, men det var ikke den bedste dag på kontoret, må man sige. Første halvleg kommer vi til at løbe lidt for meget efter dem, men anden halvleg får vi rettet lidt på det, og det bliver bedre, og vi står rigtig fint i anden halvleg, og har vel egentlig også et par store chancer efter på dødbolde, så ja, med lidt held kunne vi vinde af 3, men altså, når vi ikke leverer bedre, så må vi være tilfreds med det. Hvad er det for en fornemmelse, man står med her efter kampen? Jamen, det var sådan lidt det samme som igen hele kampen. Det var sådan lidt la-la det hele. Det var ikke sådan helt oppe at ringe på noget som helst tidspunkt. Vi er for Esbjerg side eller for vores side, så ja, måske en lidt kedelig kamp at se på, men ja, vi må være tilfreds med det. Og hvordan stiller det jer i forhold til de sidste fire kampe i Superligaen? Ja, men det er jo ikke ændret så forfærdeligt meget. Altså, selvfølgelig vil vi gerne have haft 2 point mere, men altså, sådan er det. Og ja, det ændrer ikke noget fra vores synspunkt. Vi bliver ved med at klippe på og gå efter det. Og så må vi se, om nordjyderne de snubler på et eller andet tidspunkt.